Hej venner derude, alle JP'ers. Jeg hedder Christian Lykken, jeg er 15 år gammel, og jeg vil gerne stille op som projektkoordinator i det nye JP-team i JP Danmark. Jeg var faktisk ikke særlig meget i tvivl, da jeg så posten blev stillet til rådighed, og jeg tænkte, at det lød super spændende, og jeg rigtig gerne ville stille op. Det tog lidt overvejelse, men jeg vil sige, at jeg er tilfreds med, at jeg vil nu komme frem til en beslutning, at jeg stiller op. Jeg har en masse ting, jeg gerne vil igennem med i JB, fordi nu har jeg selv været aktiv JB'er i lidt over et års tid. Og der er nogle ting, jeg gerne vil ændre på. Jeg synes, at vi skal være bedre til at holde flammen i live. Konstant hele tiden have nogle arrangementer i lokalforeningerne og i JB Danmark generelt. Og man også når ud til alle lokalforeninger, så der ikke er nogen, der hele tiden holder noget, og nogen, der næsten aldrig holder noget. Så man ligesom holder flammen i live næsten alle lokalforeningerne. Så synes jeg, at der har været for meget. Altså, jeg synes, det er rart, at der kommer et team nu, hvor der er nogen, der kan hjælpe NTR'sene, så det ikke bliver så meget pres på. Og jeg tror også, det bliver nemmere nu, at man holder de her arrangementer konstant, da der ikke er så meget arbejde for 2 personer, men at der nu er mig og NTR'sene og de andre i JP-teamet til ligesom at arbejde sammen om at lave nogle arrangementer. Nogle fede events, nogle fester, nogle hyggeaftener, nogle workshops, en masse ting. Så det er det, jeg vil fokusere på som projektkoordinator i JB Danmark. Og så selvfølgelig min super awesome hipsterness. Vi ses derude.